Og i dag skal vi have med Rosa Fonti. Og hun kommer her. Hallo alle sammen. I dag skal jeg synge en eller anden mærkelig sang, som jeg ikke engang kender. Ja. Meget spændende. Woo! Okay. Starter på shit. Simon, skal den også på YouTube? Hallo! Alle sammen! Det her er fucking vildt! Nej, fucking gå! Man lader også huske at filme på lysene. Du skal også filme på de fine lys hernede. Hallo, alle sammen. Bananetræ! Jeg har fået bananetræet til dig. Det er mega fedt. Det er mega fedt. Fordi vi kan lide at danse. Okay. Tak for Nu skal vi høre en joke. Hvad sagde den ene prik til den anden prik, Marla? Du ligner mig på en prik, og jeg ved godt, den er joke, fordi den er pisse dårlig. Du ligner mig på en prik. Hvad sagde den? En grimme til Rosa. Du ligner mig. Gardist! Hvorfor må kannibalbørn ikke lege med menneskebørn? Fordi ellers så spiser de dem. Nej, fordi de ikke må lege med maden. Det var en dårlig joke! Ej, det var verdens bedste joke. Ved du godt, hvis du havde sparket min tablet lige nu, vil jeg blive sur. Og helvede, kan du ikke starte? Nej, du starter på en ny. Ja, Den er fucking juicy. In your face. Balloons, turn the face! Ja, og han skal også spille balloons. Der var der balloon. Woo! Det var den bedste joke i hele verden. Jeg synes altså, det her det er lidt åndssvagt. Jeg er meget sulten, jeg skal have en snack. Walla habibi! Walla habibi! Jo, og så det er mig, der har set den mand. Og så kommer dommeren frem. Nej, det er mig, der har mikrofon. Jeg kan faktisk bare slukke. Det er det, Nej. Det er mig. Vi siger tak for i dag. Hvad? Vi skal ikke slås for. Vi siger tak for den var god, den der. Tak. Hvis I skal sidde op, måske være så stille og roligt, altså. Og Rosa er den næste i verden. Den var den der. Så det er min tur, Så kommer jeg ind, og jeg tager perfekt tur. Og Sebastian. Hvad hedder jeg? Du hedder den grimme. Jeg hedder den flotteste Rosa. Den grimme ælling. Den grimme ælling. Hold så. Det er den den stank, den der. Nu skal vi så se. Og hun stinker på reklamerne. Sæt dig over på reklamerne. Sit down. Derfor. Computeren. Det er reklamerne. Computeren, Manna. Og så skal vi have nogle reklamer. Og det her det er de bare her. Det her det er Hvad? Den vågne, den der. Ja, jeg vandt igen. Hvad så er det min tur? Ja, det er. Jeg har lige fundet ud af, at jeg kan zoome ind og ud. Vidste du ikke?
Okay. Nå ja. Der er 2 tomater, de skulle gå over vejen. Og så blev den ene kørt over. Ved du så, hvad den anden sagde? Den sagde, pas på. Der kommer en bil.